Godmorgen og velkommen til. I dag bliver satme spændende. Jeg skal lave en vejbod i Brønderslev et eller andet sted. Skovgården. Skov? Dennis. Boden Skovsgård. Så ved I det. Det bliver fedt. Det var noget med sidste år. Så blev den lige trykket med en anden bil. Knap så godt, så det skal lige laves om. Og jeg har fået æren af det. Det glæder jeg mig til. Vi skal have pakke. Vi har lidt travlt. Jeg havde lidt tænkt mig til, at jeg godt kunne have dem her med, uden det blev pisse træls at køre med. Men de er bare rigtig lange, så skal jeg smide dem på taget. Så gør jeg det. Det var bare en dejlig lastbil. Jeg fik også lige et bitte påskeæg. Forsinket godt nok, men påskeæg fra Fischer. Til årets terrasse. Skål. Det er sødt af dem. Kalise. Det er dejligt. Skønt. Ind på hylden med. Og prøv at se et dejligt vejr. Hva? Altså, der er sådan lidt underligt vejr i dag. Det er som om det ikke rigtig lige kan finde ud af, om det skal blive solskin, eller om der skal blive regn. Den vej der, den ser satme nedad nu. Gad med regntøj med. Så ryger det ingen steder. Så skal jeg have den der med skruer. Det er noget pis, fordi i går blev jeg nødt til at lave noget andet, fordi materialerne i dag til i dag, de ikke kunne nå at komme. Og jeg er bange for, at jeg mangler skruer. Det kunne jeg godt tænke mig til. Det her, det er fint. Nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg skal have støbt stolper. Yes. Den der vand, det havde han. Vand, det har kunden sørget for. En skov og en kost. Det kunne godt tænkes. Når jeg skal til at grave. Fuck, jeg skal have pælbord med. Pælbord, pælspade. Så er det sat med. Sat med godt med nogen, altså. Jeg ved godt, de fleste andre kan bare bestille det. Jamen, man glemmer nogle ting. Nu vidste jeg, at jeg havde det her, så nu skal jeg bare lige huske det hele. Den der vil vi også gerne have med. Møj vigtig ting. Det er faktisk det vigtigste. Et skilt med mit navn. Så folk ved, hvem fanden er, der laver. Det er fedt nok. Det er lige en bitte god ting til jer, der er selvstændige. Ha' sådan noget skilte der. Det giver mere, end I tror. Jeg lover jer. Måske. For helvede, jeg skal sådan set have gasbrænderen med. Og så kan jeg godt være, du tænker, hvad skal du bruge en gasbrænder til? Rolig. Jeg skal ikke lave tagpap. Det skal jeg sådan noget gennemsigtigt nu. Men det må I lige kigge med for jeg har nemlig købt noget rigtig smart. Lad os komme afsted. Den moderne jyde. Det sagde den med smart der.
Ja, lad os trille. Så kører vi. Dejligt. Med noget sol. Det her, jeg skal have lavet en bitte vejbåd. Der stod også en før. Jeg mindes faktisk også, at jeg skal have skiftet de to der, men det skal jeg lige have snakket med kunden om. Bruden var her før og blev påkørt ind i siden, så den blev skæv, så det hele det skal skiftes. Vi er klar. Der er noget stolpebeton og noget fin pind. Og så har jeg købt noget smart. Det glæder jeg mig meget til at prøve, fordi allerede nu der ved jeg, der er mange af jer, der vil tænke, du støber sgu da ikke bare stolperne ned i jorden, gør du? Det har vi altid gjort, og det vil jeg gerne blive ved med at gøre, fordi jeg synes, det bare holder bedre. De der stolpeskur, og jeg ved godt, der er mange, der siger, det holder fint. Jeg synes, det virker til at være noget vakkelvorn lort. Det er min personlige mening, det er mine holdninger. Så må I selv styre, hvad I gør. Men for at prøve at undgå alle de fucking haters, der sidder derude og kun kigger fejlen, og siger, at stolperne de rådner, så har jeg købt noget smart. Sådan en her. Det var noget, jeg fandt på nettet. En post saver. Det skulle være noget med, du monterer posen på stolpen, som anvist, med en 5 cm over jorden. Det gætter jeg på, det er det der. Der er en linje. Ideal ground line. Yes, English, I'm very, yes. Så monterer du den på den, for at stolpen den ikke rådner. Og så tænker du nok, som den fucking hater du er. Hvad så med stolpen, der går ned under? Der er jo ikke en hul i, eller der er ingen bund i. Når man kommer langt nok ned i jorden, så er der ingen ilt i jorden. Det vil sige, at stolpen ikke tager fugt, tror jeg. Det ved jeg sgu ikke. Altså, der var en rigtig fin video til, hvorfor det her det er godt. Den kan I bare gå ind og finde. Jeg er sgu ikke, det er ikke mig, der er professionel, det lort der. Jeg ved bare, at det lød pisse smart, og så var det ikke særlig dyre. Jeg tror, den kostede, det ved ikke, 97 kroner eller sådan noget. En 100 mand for sådan en her. Og jeg tror endda, det var med moms. Det er kraftedeme billigt. Så nu skal vi lige have gravet huller op. Og lige tjekke, at det hele det er, som det skal være. Og så skal vi sprøjte med bare at have en jakke på nu. Fuck, der er lidt koldt. Ej, så skal vi have sat de stolper i, fordi planen var i dag, at jeg i hvert fald som minimum skal have støbt stolper og sat dem helt godt og ordentligt. Og så må vi se, fordi jeg ved ikke, om jeg kan begynde at lave beklædning, før de er det er ikke hærdet, hedder det. Før de er tørt, betongen. Det skal i hvert fald være ordentligt lavet. Så jeg skal grave nogle huller nu. Lad os komme i gang, for helvede. Det første og det vigtigste, når man laver sådan et projekt her. Få sat dit fucking skilte i jorden, mand. Og det her, det ligner sådan lidt. Det ligner et til salgsskilt, så der er nok nogen, der skal komme til at kigge. Men der står bare her, bygger tømmerøden. Det er edderrøv med smart tænkt af mig. Jeg skulle bare lige være 100% sikker. Fordi på mine tegninger, jeg lavede denne gang, jeg var oppe og kigge, der har stolperne, der har jeg sat, at båden den cirka skal være 4 meter. Ja. Er vi ikke enige om, at det skal den være? Jo, godt. En tand længere, ja. Super. Det var bare lige for at bekræfte. Det her det er sådan et arbejde, der virkelig tager noget tid. Jeg skal lige have min sikkerhedsskubber. Det er noget med, at jeg skal have 90 cm ned, for at være frostfri. Hvor langt er det? En krafthed med langt.
Det var faktisk ikke så galt. Ja. Det er satme ungerne for tyndt med, hvad det her. Det er hårdt arbejde. Det er kraftedeme også fedt arbejde. Vi er i 90'er, eller 90. Det er perfekt. Så er næste hul. Nu er tanken. Og så sætter jeg en streg nu. Til hvor det her skiværk det skal være. Det er jordhøjde. Satans. Det passer kraftedeme. Der, se nu der. Det er så smart lavet. Der er en streg her. Hold op. Der er en streg her. Ideal ground line. Og den skal være, posen skal ende 5 cm over det. Det er der. Så har jeg købt sådan en bas her. Det er sgu ikke sikkert, det er rigtigt det her. Nej, det er fandme ikke. Idiot. Det eneste problem med den her, det var, at den var rød. Jeg har allerede smadret nu. Så for helvede. Og dufter bare gas. Er det her godt nok sådan, den skal gøre? Den står kraftedeme også bare syder. Hvad fanden er for noget lort, mand? Der sker jo ikke en skid. For helvede, mand. Så for satan. Hvad fanden, skulle den bare lige varmes op, eller hvad sker her? Så. Det er kraftedeme nemt. Hvad fanden? Det tager sgu da en fucking krig, det her. Det har ikke noget med dem her at gøre. Det har noget med gasflasken. Der er bare et eller andet galt med den her. Det var da noget fucking lort, det her. Nå, det er lort her. Fuck det. Jeg fik lige lov at låne det her kunden. De er simpelthen så flinke. Det halve kunne kræfte med mig nok. Nu må vi se, om jeg kan finde ud af det. Det er meget bedre. Jeg er ikke helt tilfreds med den første. Jeg har sat på. Der kom lige et par huller i. Det står der specifikt, at det må der ikke. Og nu kører jeg kraftedeme bare en mere på. Så tager vi lige lidt på ro. Skulle jeg måske lige tage en manual. Sikres alle former og alle typer af træ mod at rådne i området omkring jordfladen i minimum 20 år.
Der ydes således 20 års garanti på rådsikringskrav, og produktet er gennemtestet blandt andet af de amerikanske myndigheder. Og husk at grave ned i frostfri dybde, som er mellem 80 og 90 cm. Det har jeg gjort. Den leveres i øvrigt i dimensioner både til rundt og til firkantet træ. Det har jeg fundet ud af. Det er fandme smart. Det er vigtigt, at du holder flammen i tilpas afstand fra kraven, således den smelter, men ikke brænder hul i plasten. Placer nu stolpen i jorden, således at de øverste 5 cm af kraven stikker op over jorden, og de resterende... Tak. Det er det, jeg gør forkert. Jeg fucking hader sådan noget her. For helvede, mand. Jeg er bare ikke sikker på, at jeg har en lighter. Hvorfor skal jeg drille så meget af i dag? Det her, det er noget, man lige skal vende sig til. Den er tæt der, der, tæt der. Tæt der. Og tæt der. Fed. I midten. Det er perfekt. Perfekt. Ja. Så vil jeg jo nok godt lige have... Ja, måske. Set i bagklogskabens ulideligt klare lys, så skulle jeg hyre en mand ind i dag. Men sådan er det. Her kunne man altså godt lige have brugt 2 hænder. Det er jeg bare lige. Fuck, mand. Det er så nederen ikke at have det grej, man skal bruge. Og man jo købe noget. Og 100. Fuck, var det bare i orden. Jeg har ikke set en skid. Det er cirka der og så lidt mere til. Det var bare en dejlig traktor. Så skal vi tjekke loddet. For helvede. Bum. Det spiller max. Hold kæft, det er skide godt. Det var den første stolpe.
Nu har jeg et punkt at gå ud efter. Nu står den her fuldstændig som den skal. Så kan jeg ligesom måle mig frem til resten. Skønt. Så blev jeg færdig for i dag. Der er støbt over det hele. Og det hele ligner jo sat, men jeg ved ikke hvad. der er noget stivere på. Men det skal der jo være. For jeg skal ligesom have retningen på det hele. Både den og den vej. Og bund og top og alt muligt. Så der er støbt, der er også støbt der. Der mangler bare lige at komme det sidste jord på. Og de her, de er jo smart. Nu stikker de jo sådan lige lidt op. Det står der på vejledningen, man skal. Så det ikke bare trækker vand ned. Så det er skide godt. Vi er klar til en dag i morgen til noget beklædning, og så skal jeg vist lige have det der skilt, der er ude af vejen. Det skal lige have lidt kærlighed. Det skal også lige have lidt stolpebeton. Så vi kigger på i morgen.